Jeg har set et vuggestuebarn programmere noget. Hun var ikke klar over, hun programmerede, men det er så naturligt, den måde, man arbejder på med programmering i dag, og den måde, de her apps, vi arbejder med i, at de prøver, det minder jo om puslespil. Nu skifter du farve. Kan du se det? Vi skal eksperimentere sammen. Og ved hjælp af eksperimentet, ved hjælp af den nysgerrighed, der ligger i, at vi eksperimenterer sammen, opstår der en læring. En læring, som er meget nødvendigt for børnene nu om stunder. Fordi hvis ikke de får lært noget om, hvad de her teknologier kan og hvad de betyder, og hvis ikke de får taget de her teknologier i ed, sådan så de bliver deres. Sådan så det ikke er teknologierne, der leger med dem, men dem, der leger med teknologierne. Så er de ildestet i det samfund, som de skal agere i, når de vokser op. Flere og flere ting bliver kodet, og hvis vi ikke ved nogenlunde om, hvad det går ud på, og hvad det er, man kan med kodning, hvilken indflydelse det har på vores liv, så bliver vi jo slaver af teknologien, uden at have mulighed for at udvikle og forstå og bruge dem selv. Vi kan ikke blive kritiske over for teknologi, for vi forstår dem ikke.